sommeren 2012 fik 25 drenge med store problemer i skolen en ny chance for at komme tilbage på sporet. De blev inviteret med på Lykkefondens pilotprojekt Drengeakademiet. 3, 2, 1, Drengene haltede ikke alene langt efter deres klassekammerater. De havde også givet op over for skolen. Og endnu værre, opgivet troen på, at de kunne lære noget. Jeg synes, det er rigtig kedeligt i skolen. Rigtig kedeligt. Altså, jeg er blevet træt af skolen. Jeg skal til 9. år nu, og der mangler jeg stadigvæk 3 år igen, så min uddannelse er færdig. Så jeg prøver selvfølgelig at holde ud. Det med at sidde 1,5 time på sin flade røv og bare jeg sidder og bare kigger ned i en bog og bare tænker, hvad laver jeg? På min første skole, der havde jeg skolen, og jeg var hele tiden dem, som der hele tiden var bagerst i timen, og som ikke ville lave noget, fordi det var kedeligt, og jeg ikke fik den hjælp, som jeg skulle have, og jeg blev hele tiden sendt ud for døren, eller fik eftersædning eller noget stil. Og så flyttede jeg skole, og så var det det samme. Men på Drengeakademiet stod eksperter i styrkebaseret læring og personlig udvikling klar til at teste, hvor langt drengene kunne udvikle sig fagligt og mentalt på kort tid. Og om det var muligt at give dem glæden ved at lære tilbage. Første trin var en uges intensiv undervisning i selvudvikling for at åbne drengenes mindset for egne styrker og for læring. I de efterfølgende 2 uger modtog drengene intensiv undervisning i dansk, matematik og læsning, kombineret med fysisk aktivitet og flere lektioner i sociale og personlige kompetencer. Hver dag startede klokken 7 med fysisk træning, der både giver energi og styrker indlæringsevnen. Super godt arbejde. 1, 2, 3, reader! Efterfulgt af morgenmad og 7,5 times undervisning. Klasselokalet var indrettet med flere forskellige læringsmiljøer. Og tavleundervisningen og lærebøger er erstattet af varieret udvalg af alternative læringsmaterialer. Jeg kaster terningerne. Mange af materialerne indeholdt et element af konkurrence, der virker motiverende på mange drenges læring. Vigtigst af alt tog undervisningen udgangspunkt i elevernes styrker, ikke i deres svagheder. Hver aften blev sluttet af med yderligere lektioner i sociale og personlige kompetencer. Jeg er sikker på, at mange af jer har stået i en situation, hvor I har handlet eller gjort eller sagt ting, som ikke var hensigtsmæssige. Den oplevelse vil jeg bede jer om at dele i jeres team med hinanden. Og det ved jeg ikke, det har så tændt et eller andet ham, så han tager kvælertag på mig. Det tændte mig fuldkommen af, som jeg aldrig mere det før. Jamen det, der er vigtigt med de sociale og de personlige kompetencer, det er simpelthen at give den unge mulighed for at finde et fundament i sig selv og tro på sig selv, men også få sociale værktøjer til at kunne navigere i en mere kompleks verden. Og jo mere at de kan finde ro i sig selv, og jo mere at de kan løse og håndtere de udfordringer, de møder i verden, jo mere vil de også kunne koncentrere sig om deres uddannelse, sådan til at de rent faktisk skaber de ting, som de godt kunne tænke sig. Efter 3 uger blev det tid for de spændte forældre at hente deres børn og høre resultaterne af den hårde indsats. Drengenes faglige standpunkt og fremskridt er blevet målt gennem forløbet, og resultatet er ikke til at tage fejl af. Det resultat, vi har taget ud for dig, det er inden for læsning, hvor du har gjort en absolut fantastisk indsats. Du havde en førtest, som var 12% korrekte, som svarer til et 0-0. Du slutter på et rent 10-tal med 94% rigtigt. Ved sommerlejrens afslutning havde drengene opnået et gennemsnitligt resultat på 84% i grammatik, på 71% i læsning og 80% i færdighedsregning.
Vigtigst af alt genvandt drengene lysten og modet til at lære noget. Jeg vil være mere aktiv. Jeg vil deltage mere. Jeg vil have nogle bedre karakterer, end jeg får i forvejen. Det kan jeg allerede mærke, at jeg får. Jeg får en meget, meget lettere skolegang. Jeg kommer til at køre derudad, i stedet for bare at hænge fast. Efter kun 3 uger med en anderledes skolegang, kunne 85% af drengene fortælle, at de ikke alene havde været engageret i undervisningen, de havde ligefrem glædet sig. Det er en energi og erfaring, som drengene bærer med sig fra Drengeakademiet ud i livet, og som måske øger deres chance for at få en uddannelse. Drengeakademiet 2012. På de første 3 uger. Lad rejsen begynde.